Hej. Vi hører om den nære astronomi. Det er en astronomisk beskrivelse af døgnet og årstidernes variation. Sommersolhverv det er fra den 20. til den 21. juni, og vintersolhverv det er fra den 21. til den 22. december. Sommersolhverv det er den længste dag modsat vintersolhverv, som er den korteste dag, hvor antallet af timer med dagslys er årets mindste. Og efter vintersolhverv så bliver dagene længere, og lyset det vender tilbage. Jævndøgn er de to tidspunkter på året, hvor solen står præcis over for ækvator. Det er, når nat og dag er lige lange, og det er fordi, at jorden har en hældning på 23,4 grader, som bestemmer, at så lang tid er solen synlig, og så lang tid er solen ikke synlig. Jordaksens hældning er, når jorden den tipper så tæt på solen som overhovedet muligt, og vinter der tipper jorden så langt væk fra solen som muligt. Dagens længde på forskellige årstider. Hvis man forestiller sig, at man står på den nordlige halvkugle, det vil sige herover et sted, har man kortere nat og længere dag, fordi at jorden er tippet mest mod solen. Omvendt vinter, når det er vinter, hvor jorden er tippet længst væk fra solen, så har man kortere dage og længere nætter. Og efterår til forår der er der kortere dage, og forår til efterår er der længere dage. Jordens hældning ind mod solen om sommeren, så er det varmere. Og når det er vinter, så står solen lav på himlen og fordeler sine stråler på et større areal, og så har den derfor den har svært ved at varme jorden op. Og i modsætning til om sommeren, hvor solen den står højt på himlen, der er den strålingsmængde, så det er den samme, men arealet det er mindre, og det gør, at den varmer mere. Polarcirklen. Det er den cirkel, der markerer, at her er der mulighed for polarnat og midnatssol. Altså det er cirklerne, der angiver de omtrentlige grænser for de områder omkring polerne, der har midnatssol. Midnatssol. Det foregår længst mod nord, og man oplever om sommeren, at solen er på himlen i alle døgnets 24 timer. Og om vinteren står solen slet ikke op. Det er døgn, hvor det er dag hele døgnet, fordi på syd- eller nordpolen hælder jorden så meget ind mod solen, at der altid er lys. Polarnat er det tidspunkt, hvor der er nat hele døgnet, fordi jorden hælder meget væk fra solen, så der aldrig kommer lys. Vendekredse. 23,5 grader nord og syd for ækvator findes en vendekreds. Den nordlige vendekreds indikerer det punkt, hvor man nordligst kan have solen i zenit. Zenit betyder, at man har solen lige op over sit hoved. Den sydlige vendekreds indikerer det samme punkt, bare sydligt for ækvator. Hvis man befinder sig nord for den nordlige vendekreds, vil man altid have solen på den sydlige himmel, og hvis man befinder sig syd for den sydlige, vil man altid have himlen eller solen på den nordlige himmel. Det var det. Hej hej.